Kære lysvæsener og pionerer i den nye tidsbevidsthed. Her er et lille glimt af det sidste lys. I dag her den 11.11. Den magiske portal for nye begyndelser. Nye begyndelser, som bygger op indefra på et fundament, der er langtidsholdbart og bæredygtigt. På en måde, så når energien den spreder sig og åbner sig og bygger den nye tids energi op her på jorden, så bliver det på en måde, hvor det er holdbart, og det energiaftryk, der efterlades og sættes på jorden, det er til gavn for alle levende væsener, både i de synlige og usynlige verdener. Så det her er et lille postkort fra Fyrkat. I dag, som er en skilsættende dag. Både for dig og dine dybeste længsler og intentioner, men også for jorden. Og jeg har siddet her i dag med Sofia og Gaia og Unity-dragen. Eller jeg sidder her og holder visionen for en lys fremtid. Sammen med Shem, som er knyttet til denne her portal. Er knyttet til det kosmiske chakra-system og The Crystalline Council og plejaderne. Shem, der betyder lys. Lyset i dig. Lyset i dit hjerte. Lyset i moder jords krystalhjerte. I dit inderste hjerte. Kammer. Og i det kosmiske krystalhjerte. Det er sådan et budskab om at lade alt pres falde til jorden. Både det pres, du kan opleve udefra, men også det pres, og især det pres, du oplever indefra. Og
det at give slip på alle mulige idéer om, hvordan du skal være for at være god nok. Også på din spirituelle rejse. Hvor langt du skal være nået, og hvordan det skal se ud. Giv slip på alle idéer. Og træd ind i accept af det, der er. Og vid, at du allerede er på din vej. Og det kan ikke være anderledes. Og det, der har været dine største udfordringer indtil nu, og måske er dine største udfordringer lige nu, at de er en nøgle eller en åbning ind til mere fred indefra. Fred indefra. Der kan sprede sig til fred i verden. Der sker så dybe forandringer lige nu, at det kan være svært at holde balancen. Det er som om de indre strukturer i jorden, de drejer, de rører på sig, de bevæger sig. Fra så dybt en inderlighed, at det kan føles for dig, som er åben for at mærke de dybe bevægelser i jorden, på jorden, inde i jorden og i kosmos, at det kan føles overvældende og måske en anelse håbløst. Men det gode budskab er, at de her forandringer, de er kommet for at lave ændringer, som er længe ventet. Og som bringer mere kærlighed ind på jorden, bringer mere enhed ind i dig. En enhed, der kan vise sig som ro med det, der er, men også en dybere forståelse af, hvem du er, og hvor du kommer fra, og hvorfor du egentlig er her, og hvad der er vigtigt for dig i denne her omgang. Det her er også en invitation til at give slip på tilknytningerne til den gamle verden. Den gamle måde at forstå. Den gamle måde at agere. Den gamle måde at vurdere og dømme. Og lige så stille mærke indstrømningen herfra. Den kosmiske portal. Du kan lade dine tilknytninger til det gamle, der ikke tjener dig længere, hele. Du kan sige ja tak til at lade
lysvæsener fra plejaderne løsne de gamle bånd. Ved blandt andet at hele vandet i dig. Hele alt vandet på jorden. Og tilstedeværelsen her af lysvæsenerne viser sig som en stor gobbel. Et vandvæsen, som sænker sig over cirklen her og sænker sig rundt om dig, hvis du siger ja tak. Når du siger ja tak ved de fine strenge i sarte farver omfavne de strukturer så blidt og bestemt, at det er helt umuligt at holde fast. Du kan sige ja tak til ikke at lade dig fange ind i gamle mønstre. Det der normalt vil kunne trigge dig, gøre dig bange, gøre dig vred, gøre dig frustreret, gøre dig sorgfuld og håbløs. At du finder en energiform inde i dig, der kan sige nej tak til fortsat at lad dig fange ind. Og at du mere og mere i længere og længere tid ad gangen kan være i den nye bevidsthed. Og være med til at skabe himlen på jorden og jorden i himlen. At forene på et dybt plan. Plejaderne kommer med budskabet om, at de holder øje med dig og med os, med menneskeheden og med jorden og med udviklingen. At vi aldrig er ude af deres bevidsthed, af deres øje, af deres hjerte. Og at du altid kan bede om hjælp til at finde lyset i mørket og til at rejse dig op indefra sammen med moder jord. Så lad os følges ad i denne opstigning. Lad de gamle strukturer falde sammen, falde til jorden, rasle og knirke i de gamle hængsler for at kunne løsne sig. Og lad os kalde den visdom ind, der er nødvendig fra gamle og nye tider, for at skabe nye strukturer, hvor vi alle kan leve i fred og fordragelighed, og at vi kan leve
trygt og sandt i forhold til vores ældste oprindelse. Så husk, du ikke er alene. Husk, at vi er mange, der er på denne her rejse. Husk, at der altid er et lys at finde. En port gennem mørket ind i lyset. Og husk, at det aldrig nogensinde var ment til at ske uden dig. At du ikke er alene, og at det ikke vil være det samme uden dig. Dit bidrag er vigtigt, og jeg ønsker dig den nye begyndelse, som dit allerinderste længes efter, og at vi sammen kan rejse os med moder jord ind i den nye verden, ind i Sofias tempel, ind i Sofias tidsalder, ind i kærlighedens mirakel. Mærk en velsignelse, en helende hånd fra lysvæsener, der er til stede lige nu. En hånd, der lægger sig bag dit hjerte. Følelsen af at have en hånd i ryggen. Følelsen af, at du er beskyttet. At du er elsket. At du er velkommen og ventet. Lige præcis sådan, som du er. Ha' en magisk 11.11 portal dag. Og vi ses snart igen.